Ja, velkommen til den første panelpræsentation, hvor vi har, hvor det er lykkedes for os at få overbevist nogle virkelig stærke kræfter om at komme her og fortælle det, de har at sige i forhold til teknologi og dannelse. Jeg skal præsentere først Rasmus Jonsen, som står yderst til venstre, som er filosof og lektor, Ph.D. på CBS, og som har skrevet afhandling om stress og depression i historisk perspektiv, og som blandt har arbejdet med noget så, synes jeg, meget fascinerende, nemlig kedsomhed som sociologisk eller eksistentielt fænomen. Han er også kendt for at arbejde ud fra læsninger af litterære klassiske fortællinger, og for øjeblikket arbejder han på en ny bog, der hedder Tiden uden os. Ved siden af mig står Vincent Hendricks, der er professor i filosofi ved Københavns Universitet, men som også er initiativtager og grundlægger af Center for Information og Boblestudier. Sikkert et institutnavn, der har skabt stor forbavselse i en del år, indtil man har fundet ud af, hvad det egentlig står for. Det gør det stadig. Ja, okay. Men altså, jeg har forstået, at man har hentet betegnelserne i virkeligheden fra bobler i finansverdenen og så videre, og så overført det på andre sociale og menneskelige forhold. Og han har skrevet massevis af bøger, men den aktuelle bog er meget relevant i denne forbindelse, nemlig Vend verden, genvind autonomien i en digital tidsalder. Så det peger jo lige direkte hen mod det, vi har talt om, at humanismen skal begynde at tage over i forhold til teknologi. Det hører vi mere om. Så er der Svend Brinkmann, som har været professor i en del år, i 12 år eller sådan noget, fra 2009, er det rigtigt? Det er det. Ved Aalborg Universitet i almen psykologi og kvalitative metoder. Men Svend Brinkmann er jo nok noget mere kendt som en, der optræder stort set alle steder på baggrund af den række bøger, han har sprøjtet ud de sidste mange år, og som har opnået et fantastisk genhør. Han fortalte mig i går, at nogle af bøgerne, måske ikke alle, men nogle af bøgerne, faktisk er oversat til 22 sprog. Så han er ude i Kina også, og Iran, uden at være i stand til at kontrollere oversættelsen. Men han er selvfølgelig også kendt, det er Vincent også, for de radioprogrammer, som de har stået for. Og de er begge, hvilket er en meget smuk pris at få, begge modtagere af Rosenkjær-prisen. Den ene året før den anden. Jeg kan ikke huske, hvornår det er. 15 og 16. Så vi har at gøre med topforskere fra CBS og Københavns Universitet og Aalborg, som også rækker meget langt ud med emner, som i den grad interesserer, og som interesserer os, og som er, hvad skal jeg sige, ryggraden i det, vi beskæftiger os med her. Og det, vi beskæftiger os med, som både borgmesteren og Jasper har været inde på, det er jo, at hvordan teknologien styrer vores hverdag. Måske meget med dominansen fra smartphonen. Men så blev vi ud fra inspirationen af den her bog. Den ser jo frygtindgydende ud. Det er den i og for sig også. Den er sådan tysk i den
heideggerske form, den kan man købe herude, hvis man får lyst. Da vi læste den bog af Hartmut Rosa, så synes vi, at perspektivet blev udvidet og blev mere omfattende og dybgående i forhold til vores hverdag, vores virkelighed. Fordi Rosa i den grad i detaljer beskriver det senmoderne menneskes selvvalgte udsathed gennem vækstkrav, opskruet tempo, fokuseren på rationalitet, kvantitet, kontrollerbarhed, forudsigelighed, og at det peger alt sammen i retning af, at han siger, at vi må have en anden forhold til virkeligheden, og her indfører han så sit resonansbegreb. Men nu vil jeg lade andre uddybe, hvad vi kan hente hos Rosa, og jeg vil give ordet til Svend Brinkmann i første omgang, fordi han har været så langt ude, at han har allerede for et år siden formuleret, at han synes, at Rosas bog er blandt de vigtigste i dette århundrede indtil videre, lad os sige det. Der kan jo komme bøger fra jer også. Så hvis du i forhold til folk, man os alle sammen, der ikke kan formode sig at læse det hele af det her, lige ville ridse op, hvad er det, der er så spændende ved Rosas bog? Hvad er det, du synes, vi kan bruge i forhold til virkeligheden, til teknologien og et nyt dannelsesbegreb? Tak, jeg skal prøve at koge den her 800 siders lange bog ned til nogle få sekunder, som jeg kan formidle her. Men først kunne jeg tænke mig simpelthen at takke for, at I har skabt den her begivenhed. Både styregruppen eller grundlæggerne, og vi håber selvfølgelig, at det kun er første dag i rækken af mange af den her slags, ja, folkemøder, kan vi kalde det, dannelses- resonansfolkemøde. Det er virkelig imponerende, og at I har gjort det, og super fedt, at der er så mange, der under de her sådan stadigvæk sådan lidt coronaramte tider, hvor alt er lidt usikkert, at alle I er dukket op her, og forhåbentlig er klar til at tage del i diskussioner og samtaler dagen igennem. Men hvis jeg skal sige noget om resonansbegrebet, som jeg forstår det hos Rosa, så ja, det står jo stort og flot her. Jeg håber, der er nogen, der tager et billede af det her og sender ned til Hartmut i Tyskland. Fordi prøv at tænke, hvor fedt det er. Sådan en nørdet tysk professor, der har siddet og rodet med nogle begreber og har udgivet de her tykke, tykke bøger, og så står de oppe på Fyn nu og har lavet et kæmpe banner med hans begreb. Det svarer til, hvis de står nede i Tyskland, det gør de jo så ikke, og har en eller anden konference, hvor der står stå fast, eller sådan noget, som en bog, jeg har skrevet. Så gad jeg rigtig godt, at der var nogen, der sendte mig et billede af det, det der kommer, banner. Det kommer, det kommer endnu. Det kommer. Så gør lige det til Hartmut Rosa. Ja. Altså, resonans er ikke et begreb, han tidligt har brugt i sit forfatterskab, og nu skal det ikke være sådan en lang udlægning af Hartmut Rosas intellektuelle virke, vel? Men han er jo begyndt som sådan en kritisk sociolog, og det er han jo for så vidt stadigvæk, der er optaget af problematiske tendenser i tiden, og der har han især lavet tidsstudier, altså studier af social acceleration. Det er der også en af hans meget store bøger, der handler om. Og den her sociale acceleration, som man mere eller mindre objektivt kan måle sociologisk, hvor tingene går hurtigt, og vi skifter oftere end før job og bolig og partner, og Netflix har en funktion, hvor de kan speede afspilningshastigheden op på de tv-serier, vi sidder og binge-watcher der, så vi kan nå at se flere, og der findes apps, hvor man kan læse meget, meget hurtigere, end hvis man på gammeldags vis skal køre øjnene frem og tilbage på en side. Der er en, der hedder Spritz, som bare sprøjter ordene ind i øjnene på en. Og jeg har leget med den og har forøget min læsehastighed fra 200 ord i minuttet til 800 ord i minuttet. Så skal man ikke lige blinke med øjnene eller kigge ud af vinduet, fordi så ryger der et kapitel af Dostojevski. Og på en eller anden måde, så er den her sociale acceleration i Rosas øjne fremmedgørende. Altså, det er ikke nogen pointe, at vi skal læse Dostojevski så hurtigt som muligt. Det er ikke nogen pointe, at vi skal have så mange jobs som muligt, at vi skal prøve så meget som muligt af alt muligt nødvendigvis, at være gift med så mange kvinder som muligt, eller sådan, altså, eller mænd. Så man kan sige,
der er sket et eller andet der, hvor vi ikke, hvor vi er ude af trit med verden, som den passerer os. Ligesom Jasper havde de her smukke billeder af, at man bare står og kigger, og det kører afsted med 200 km i timen. Rosas grundlæggende metafor, som jeg også har hørt ham bruge, når han holder foredrag, det er, at være menneske i den her socialt accelererende verden, det er som at skulle gå op af en rulletrappe, der kører ned. I Danmark, der bruger vi altid hamsterhjulsmetaforen for det moderne samfund, men hamsterhjulet har jo den fordel, at man bare kan træde ud af det, og så går det i stå. Men man kan ikke hoppe af den der rulletrappe, for den kører ubønhørligt, og alene for at opretholde status quo, for at blive cirka der, hvor man er på de her trin, der skal man være i bevægelse, ikke? Det kalder han så dynamisk ekvilibrium at opretholde det der. Hvis man så vil lidt højere op, avancere lidt, så skal man løbe endnu hurtigere, og så får man brug for en pause. Og så kører man sgu baglæns, og alle de andre ser ud til at køre op, selvom de også står bare og trænger til pauser på deres små rulletrapper. Så der er sådan en eller anden kollektiv vrangforestilling om, at det gælder om at løbe så hurtigt som muligt op ad den der rulletrappe, der hele tiden kommer imod os, og som aldrig stopper. Det hedder livslang læring og kompetenceudvikling. Vi kan ikke se enden på det. Vi håber måske, at vi en dag kommer nærmere os en målstreg, men så flytter de sgu bare målstregen hele tiden. Ikke? Jo tættere man kommer på slottet, desto længere væk lader det til at være, jævnfør Kafka. Så det er problemet. Social acceleration og fremmedgørelse. Og så har han jo i sit seneste forfatterskab, og bestemt jo specifikt med den bog der, prøvet at formulere en løsning. Og løsningen er at genetablere et forhold til verden, til andre mennesker, til naturen, til historien, til kulturen, som ikke har det her, den her skadede egenskab. Altså han mener, at vi har et skadet forhold til verden. Vi reducerer verden til ressourcer, til instrumenter, som vi selv skal bruge, så vi kan løbe hurtigere på den her rulletrappe. Og det gør bare ondt værre. Så vi bliver nødt til at tænke ud fra og leve ud fra nogle andre logikker. Og resonans henter han så ind fra akustikken, faktisk. Nu kan jeg godt høre, nu bliver det et langt foredrag, men nu skal jeg nok prøve at gøre det kort. Ikke? Akustikken har jo et begreb om resonans, som er det modsatte af ekko, eller i hvert fald noget andet end ekko. Ekko det er, at man kaster lyd ud, der bliver reflekteret tilbage, og så kan man høre sig selv i en eller anden forvrænget form, forsinket form, men det er rent mekanisk. Ikke? Hvorimod resonans, det er, hvis man har to stemmegafler, sætter den ene i svingninger og holder den anden derhen, så vil den første stemmegaffel begynde at påvirke den anden, der så svinger med sin egen frekvens, der svinger tilbage på den her første stemmegaffel, og så er der en dynamisk vekselvirkning mellem de to stemmegaffler. Det er ikke bare et ekko, fordi der er en forandring af den her frekvens. Der er en form for samtale i citationstegn mellem de to stemmegaffler hen over tid. Og det er det, Rosa siger, med al vores videnskab og teknologi, og så, som han jo heller ikke hader på nogen måde, hvor vi vil kontrollere verden, forudsige verden, der har vi gjort verden tavs og stum, og vi hører egentlig kun vores eget ekko, når vi handler i den, og når vi kaster noget ud i den. Så vi skal have et resonansforhold til verden i stedet for, hvor vi åbner os op over for, at verden responderer på vores henvendelser. Og vi reagerer så. Altså ligesom en god samtale. Det er jo ikke bare, at man står og kigger på en mur, som man råber til, og så kaster sig et ekko tilbage. Så, det var da et interessant ekko. Det lød lidt som det, jeg sagde, så det må jeg hellere forstærke. Og så står man der og bare snakker med sig selv. Ikke? Ligesom at undervise online, det har jeg jo gjort snart et år efterhånden. Man bare sidder og kigger på sådan en død skærm, og måske kan se sit eget spejlbillede, så håber man, de der 150 studerende derude, de sidder. Det er ekko. Resonans kan opstå i en virkelig undervisningssammenhæng, hvor man har levende mennesker foran en, der falder i søvn, eller bliver begejstret, stiller spørgsmål, hvor der er et fysisk nærvær, en samtalende relation. Også selvom det ikke konkret er en samtale, hvor A og B sidder og udveksler synspunkter, det kan det jo godt være, men det kan også være alt muligt andet. Vi kan også have resonanserfaring, når vi spiser, hvor maden ikke bare er en ressource, jeg skal indoptage for at optimere min mulighed for at slå min maratonrekord eller sådan noget. Altså, det er måske okay at have sådan et forhold til mad en gang imellem, men det er bare ikke resonans. Vi kan have resonans i elskov, vi kan have resonans i arbejdssammenhængen, når vi spiller musik. Heldigvis rigtig mange steder, ifølge Rosa, er det vores oprindelige måde at være i verden på som mennesker. Når babyen kommer ud af moders liv, så er det lille menneske orienteret i verden ud fra det her, ud fra resonansrelationer. Og så skal man så lære nogle andre måder at være menneske på. Man skal lære en anden måde at være i verden på. Og Rosas kritiske pointe er, efterhånden, så udgrænser vi de her mere oprindelige resonanserfaringer så meget, at vi simpelthen glemmer dem. Og nu må vi lave rum til dem igen. Og den her længsel, der er efter
nu har vi set corona, ikke, vandreture, folk strikker, folk vil have materiale i hænderne, men også dyrker mindfulness og meditation og laver surdejsbrød og så videre. Alt det der, det er jo symptomer, tror jeg, han vil sige, uden jeg har set ham analysere det, på en længsel efter sådan en resonanserfaring, som vi har mistet. Sorry, det var lidt langt. Men Rasmus, du har jo også arbejdet med Hartmut Rosa og optrådt som keynote speaker sammen med ham i Tyskland. Jeg tænkte, et begreb, som han elaborerer på i den her mindre og let læseligere bog, det ukontrollerbare. Det er jo også et væsentligt begreb i forlængelse af det, Svend sagde. Altså, at selv når vi prøver at strikke og lave surdejsbrød og så videre, så har vi tendens til at systematisere for meget og kontrollere det, så bliver det også noget, vi konkurrerer om. Hvor han i den her bog fremhæver det ukontrollerbare som en meget væsentlig del af, man kunne nærmest sige, lykke. Kan det være et stikord for dig? Jeg prøver at tage den snor og den tråd op. Ja. Ja. Altså jeg tror, det første, jeg tænkte på, da jeg læste den bog, det var, og det skal siges med alt respekt for oversætteren, fordi det er svært at oversætte, men på tysk hedder bogen jo Unverfügbarkeit. Altså det vil sige noget, der ikke står til rådighed. Og jeg synes, der er en forskel på en verden, som ikke er kontrollerbar, og en verden, der ikke står til rådighed, som har også noget at gøre med de ting, som du taler om i forhold til resonansbegrebet. Ikke? Jeg tænker, at hans ansats i den bog er dobbelt, og på nogen måder for mig svær at forstå, måske fordi, at jeg er uddannet fagfilosof og har tendens til og tænkende for komplekst, men med en sådan lidt simpel form, hvor vi enten har et konfliktuelt forhold til verden, eller et resonerende forhold til verden. Og det har jeg personligt svært ved at forstå, hvad han mener med. Så jeg kan godt se idealet om et ønske om et mere sådan, harmonisk forhold til verden, men jeg tror som udgangspunkt også, jeg så min rolle her i dag på podiet, nu har vi jo god tid her i dag heldigvis, måske også lidt som djævelens advokat i forhold til det begreb. Jeg tænker på, Rosa har forsket i tid, og han har skrevet meget om tid, og en del af den, kan man sige, misære, som vi havnede i, som Svend også beskriver, den handler jo om en tidsopfattelse, hvor tiden er noget, der står til disposition for os, altså i en virkeligheden, står til rådighed. Og det tidsbegreb, som vi landede med, det er noget af det, som jeg har arbejdet med i min tid på universitetet. Det tidsbegreb er jo grundlæggende forskelligt fra det klassiske tidsbegreb, hvor man kan sige, at tiden ikke er noget, der står til rådighed. Altså, hvis vi ser på vores solur i gamle dage, min mormor havde et solur stående på sin gård i Vandel, så var der oftest nogle bånd på dem med latinske ordsprog, ikke? Og der stod memento mori, eller den første sår der, og den sidste slår der ihjel. Det er jo en helt anden tid, end den tid, som vi i dag beskriver som en, der står til rådighed for os, som vi konstruerer til vores formål, som vi ordner vores arbejdstid i, vores fritid i, vores kaffetid, vores aftentid, vores partid, vores og så videre og så videre og så videre tid. Det er en tid, som vi er oppe imod. Det er ofte den tid, som vi måske også slår ihjel. Og det er den tid, som, og det er noget af det, jeg har arbejdet med, vi møder i kedsomheden. Så jeg tror, at udgangspunktet for noget af det, som jeg i hvert fald gerne vil bidrage med i det her, det er, hvis vi skal bruge resonansbegrebet
for til at tænke dannelse med, så skal vi måske starte med nogle af de ting, som vi har glemt. Altså nogle af de ting, som ikke er en del af vores umiddelbare bevidsthed i dag, som ligger uden for den acceleration, som samfundet ligesom ligger i. Og det er måske også noget af det, der kan være vores rolle som en sådan slags videnshyrder, hvis man kan sige det sådan, som, med den baggrund, vi har i filosofien og i kulturhistorien og litteraturen. Jeg ved ikke, om det var en åbning i hvert fald. Bestemt. Kan du bruge det, Hendrix? Vend verden. Hent noget før vores accelerationstid. Ja, det kan jeg godt. Ja. Nu er jeg ikke rosaskolder, og jeg er jo egentlig dybest set datalog og logiker og uddannelse, selvom jeg er professor i formel filosofi på Københavns Universitet. Men begrebet om resonans resonerer trods alt alligevel med mig. Men lidt ud fra en anden betragtning, nemlig det her. Nu har vi brugt i omegnen af 3 kvarter, og vi har allokeret det allermest værdifulde i informationstidsalderen i 3 kvarter, og jeg har faktisk givet os jeres opmærksomhed i de 3 kvarter. Og opmærksomhed er alt i dag. I 1971, så siger Herbert Simon, han får Nobelprisen i 78, uddannet økonom. Nej, får den i økonomi, men uddannet oprindeligt i psykologi. Han siger i 1971, meget profetisk, om en tidsalder, for hvilket det gælder, er der meget information til rådighed, han siger. At i en informationsrig verden, der kommer I finde, til at finde en knaphed af noget andet. Det vil være en knaphed af, hvad det end er, som information forbruger. Men, som man siger, hvad information forbruger er ganske oplagt. Den forbruger modtagerens opmærksomhed. Og der har I det. I informationstidsalderen er ikke mikrochips og olie, der er det nye sort. Det er folks opmærksomhed, men ikke som en kognitiv ressource, men som et kapitalaktiv. Det er der, hvor ændringen sker. Grunden til, at opmærksomhed for os som mennesker er interessant, det er, at det er indgangen til vores bevidsthed. Som William James, der var professor i psykologi på Columbia, hvor jeg engang var, godt nok nogle år tidligere, han skriver i 1890 en bog, der hedder The Principles of Psychology. Og i den bog, der definerer han for første gang, hvorfor opmærksomhed for os som mennesker er vigtigt. Og det er det, fordi det er indgangen til vores bevidsthed. Hvis jeg skal have Rasmus, hvis jeg skal ind i hovedet på Rasmus, eller på Svend, eller på jer, så skal jeg igennem jeres opmærksomhed som et art filter. Og I kan så vælge at skænke. Husk lige på, at på engelsk, der hedder det jo ikke at tage opmærksomhed. Du pay attention. At betale med opmærksomhed. Og opmærksomhed bliver optaget af den information, der er til rådighed. Det betyder selvfølgelig, at man kan spekulere i, hvilken slags information, som folk er villige til at bruge deres meget, meget sparsomme opmærksomhed på. Og en af de ting, som informationstidsalderen har gjort for os som mennesker, det er, at man har egentlig startet med opmærksomhed som den kognitive ressource, den er. Og så har man tænkt videre via det, man kalder opmærksomhedsøkonomi, som den gode Herbert Simon introducerer, nemlig, jamen, det er noget, vi tager, der er et bytteforhold mellem opmærksomhed på den ene side og information på den anden side. Eftersom vi lever i en informationstidsalder, så har vi aldrig haft så meget information til rådighed, som vi har nu. Og det er en kendsgerning. Vi siger altid, at historien mere eller mindre er den samme, at intet ændrer sig og bla. Jo, et sted. I de 250.000 år, som vi har været mennesker, er der et sted, hvor den her tidsalder, hvor det er vores tidsalder, er anderledes end alle andre tidligere tidsalder. Og det er derved, at der aldrig har været så meget information til rådighed, som der er nu. Bare tænk på Ores hjemmeside, ikke? Eller at der bliver streamet 100 millioner timers video til YouTube om dagen. 6 milliarder stykker information bliver skiftet på Facebook hver evig dag. Der er 200 trilliarder tweets om året. Hver evig eneste minut uploades der 500 timers video til YouTube. Aldrig har vi så meget information til rådighed, men vi har ikke fået mere tid af det. Men det betyder så omvendt også, at man kan begynde at spekulere i den slags information, som folk er villige til at bruge deres opmærksomhed på. Og så kan vi lige pludselig nå i en situation, for hvilket det gælder. Og det er der, hvor fremmedgørelsen for Rose også kommer ind i billedet, nemlig at det, som oprindeligt var kognitivt aktivt for os, lige pludselig bliver noget, man kan kapitalisere på. Og hele informationstidsalderen, de sociale platforme, teknikgiganterne og alt det andet, de lever af én og kun én ting. Nemlig det her, at tage vores opmærksomhed. Og for den opmærksomhed, der bliver der genereret noget data. Og den data, den kan du analysere og segmentere. Og så kan du i sidste instans ende med at sende det til annoncørerne, som er de egentlige kunder. Det betyder, at brugerne for deres vedkommende er produktet. Jeg gentager lige. Brugerne er produktet. Vi er produktet. Det er os, der er rådataen til den forretningsmodel, som de lever af. Og det skulle man jo nok synes, ville være ganske fremmedgørende for os som mennesker, trods alt, ikke? Vi er ikke længere autonome. Hvis jeg nu spørger ud til jer iblandt,
Synes I egentlig selv, at I er kvalificerede beslutningsdygtige individer med en vis grad af autonomi? Jeg tror, de fleste vil sige, ja, det synes jeg faktisk. Men når det lige præcis er sådan, at det, som er vores allervigtigste ressource i den her tidsalder, er vores opmærksomhed. Med den forretningsmodel, jeg lige skitserede for jer før, så kan I godt se, så kommer vores autonomi umærkeligt under pres. Og med den umærkelige under pres, der kommer også det der fremmedgørelse, som vi så finder hos Hartmut Rosa. Og dertil kommer selvfølgelig også, at du kan kvantificere opmærksomhed. Du kan ikke kvantificere kedsomhed nu, ikke? I den forstand at forstå, at den tid, som du sidder og scroller igennem, er jo tid, der bliver brugt. Måske fordi du keder dig. Men der er penge i bedste. Slut. Og mere raketvidenskab er det i og for sig ikke, men det betyder, at det stiller os som mennesker i en ret mærkværdig situation, nemlig det her, at vi i og for sig, når det kommer til stykket, ikke er andet og mere fra tech-giganternes betragtning, informationsborgerne prostituerede, der arbejder for nogle rigtig store alfonser, de hedder tech-giganterne, og de har nogle kunder, nemlig annoncørerne. Det var så langt vi nåede i informationstidsalderen på ryggen af oplysningsdelen. Det var bare det, jeg ville sige. Men der kommer vel mere senere. Jo. Spørgsmålet er jo, om vi bliver syge af det her, eller vi ændrer os fundamentalt af den stirren i smartphonen, for eksempel. Vi har citeret på hjemmesiden til indkaldelsen til det her møde, at der er lavet en undersøgelse i USA, der viser, at over en periode på 40 år fra 79 til 9, der har de målt, at de studerendes evne til empatiske evne er reduceret med 40%. Det er jo i og for sig, synes jeg, umiddelbart temmelig skræmmende. Har I nogle kommentarer til den? Altså, nu ved jeg, der er ingen af os, der ved, hvordan den undersøgelse er lavet osv., men man kunne jo godt forestille sig, at det, at man hele tiden har noget imellem sig og verden, invaliderer en på en eller anden måde i den empatiske evne. Ja, altså, jeg er sikker på, at det ændrer os, men jeg tror, at juryen stadig er ude og votere med hensyn til præcis, hvordan det ændrer os, og hvor meget det skader os, lige præcis det der. Det er klart, altså man kan også tage en gruppe ortodokse jøder i Mir Sharim-kvarteret i Jerusalem, som bruger 12 timer om dagen på at studere Toraen. Og så kan man scanne deres hjerner, for eksempel, og måske sætte dem til at udføre forskellige kognitive prøver og sådan noget. De vil også fungere på en anden måde end en taxichauffør i London, der sidder og kører rundt dagen lang og navigerer samtidig med, at han taler med kunder osv. Altså vi har en plastisk hjerne, og uanset hvad vi udsættes for og hvad vi udsætter os selv for, så går det noget ved både hjernen og psyken, som men, vi formoder hænger sammen med hjernen. Men det er jo et mere generelt fænomen så, end Tora-læsning, kan det er sige. Det, og nu har vi jo så, Tora-læsning kan vi kalde det, en meget udbredt forstand, et stort generaliseret socialpsykologisk eksperiment, hvor vi har sat milliarder af mennesker til at kigge på de her skærme. Og jeg har læst en del af de der undersøgelser også, og bliver også nemt sådan opskræmt. Men så går der ikke meget mere end en måned, så kommer der en anden forsker, der maner til ro og viser, at der er nogle andre undersøgelser, man kan lave, hvor det ikke er helt så slemt osv. Så det, jeg mener med, at juryen stadig er ude. Det er frygtelig svært at studere, fordi vi bruger skærmene til så ekstremt mange forskellige ting. Altså teenageren, der sidder og skyper, hvis det hedder det, det hedder det nok ikke, når man er teenager, med sin kæreste på teenageværelset og er forelsket, og virkelig har resonans, fordi selvfølgelig kan man have det også gennem en skærm. Det er jo en helt anden måde at bruge skærmen på, end en barnet, der bare sidder og ser åndløse YouTube-klip om hundevalpe eller neglelak eller sådan noget der en lang. Ja, nu har jeg lovet, at jeg vil ikke udlevere mine børn, så nu... Det var bare et eksempel, jeg fandt på. Så altså, det der med bare at måle, hvor meget tid vi bruger på skærmen, og så korrelere et eller andet med det, empati eller sådan noget, det synes jeg selv er mindre interessant end den kvalitative udforskning, kan man sige, af hvad vi bruger skærmen til. Mm. Og der er udfordringen jo efterhånden, som vi bruger den til så mange forskellige ting. Jamen, så er det simpelthen
ekstremt vanskeligt at lave god forskning i det her. Vincent havde en kommentar til dig. Blot for at sige følgende her. Camilla Melsen og jeg, vi har lige skrevet en ny bog færdigt. Det her Sandhedsministeriet, tech-platformens indflydelse på tidens fakta, fortællinger og følelser. Og den var sgu deprimerende at skrive, det må jeg sige. Men på hensyn til lige præcis det der, apropos tal, så er det jo sådan, kan I huske, der var noget, der hed corona på et tidspunkt? Og i den forbindelse, der blev vi gjort bekendt med, at det gennemsnitlige menneske rører sig selv i ansigtet omkring 3.000 gange om dagen. Det er derfor, vi hele tiden skulle spritte af og så fra det. Der er altså entydige tal, der viser, at det gennemsnitlige menneske rører sin mobiltelefon 2600 gange om dagen. Så det vil sige, at vi rører os selv i ansigtet formentlig nærmest lige så meget, som vi rører vores mobiltelefon, og det er formentlig mere, end vi overhovedet rører vores partner. Jeg sidder og overvejer, hvor vi ellers rører os selv. Jamen det, jeg prøver at sige, det er, at du har fået et ekstra lem. Lemsten. I den forstand at forstå, at den her mobiltelefon er jo nærmest at betragte, når vi bare tænker på de rå tal, der hidrører, hvor mange gange vi faktisk havde rørt om dagen, mobiltelefonen, som et form for lemsten. Og det er jo ikke ens betydende med, at det er fremmedgørende i og for sig, men det er ens betydende med, at det giver, og jeg er helt enig med Svend der, at juryen er ude, når vi betænker, at vi faktisk har fået en ekstra lemsten, som vi bruger fra alt til at spille Tetris i den ene ende, til at orientere sig om GPS'en og slå efter på Google i den anden. Og det er bare et grundlæggende nyt vilkår for os som menneske. Og hvis vi lige betænker det i en dannelsesmæssig dagsorden, hvordan skal vi så forstå det her dannelsesbegreb? Og det der er juryen formentlig også ude og har været i århundrede efterhånden, men lad mig komme med et approximat, nemlig at sige, at det at være dannet, er det at forstå det almen menneske. Det vil sige, hvad det vil sige at leve og være og handle som menneske, givet den historiske, kulturelle, sociale, økonomiske og ikke mindst også teknologiske kontekst, i hvilket enhver generation til enhver given tid er nedsunket. Og der er situationen bare, som jeg omtalte for os før, bare anderledes nu, end den nogensinde har været på den teknologiske del. Alene når vi betænker mængden af information til rådighed. Og det er et nyt eksistensvilkår, og det skal vi have indopereret og indmasseret i, hvad det vil sige at være dannet. Det er også det, vi har begreberne om digital dannelse. Så det er ingen tvivl om, at det har ændret det, og det har eksistentielt ændret nogle grundlæggende vilkår på baggrund af, hvilke vi er mennesker. Men vi skal lige huske på, at det er nyt, det her. Facebook er fra 2004. Google er fra i slutningen af 90'erne. Instagram er fra 12. Altså, det er en erfaring, vi har som vi fra i går, når vi betænker, hvor længe vi har været mennesker. Så det er selvfølgelig klart, at for indeværende har vi i den forbindelse nogle børnesygdomme. Og det at være digitalt dannet her i diskussioner, som vi har på ordet lige nu og her, ja, det er at sikre, at de børnesygdomme ikke går hen og bliver kroniske lidelser. Det virker sgu så dumt, når vi har fået et hoved. Jeg kan tænke med. Ja, det var bare det. Den lader vi lige stå, så er der et reklameindslag for Jasper, inden jeg giver ordet videre til Rasmus. Jeg skal blot gøre opmærksom på, at nu her lige om 10 minutters tid, der starter Kunsten og Dansen over i foredragssal med Michael Torp og Julie Rock her, og hvad hedder det, Jan Sandberg og Mads Bille, Peter Grønberg, Mette Hvide, Bokman og Simon Aksø. Det er Thur Lindhardt og Christian Have, der modererer den. Så man må gerne gå stille og roligt, hvis man gerne vil overhøre det. Det er også spændende. Og så giver jeg ordet videre til Rasmus. Lige har lidt endnu. vores opmærksomheden heroppe. Ja. Vi tæller. Nej, jeg kunne tænke mig lige prøve at tage det, noget af det op, som Svend pegede på, i det der forhold til andre igennem skærmen. Fordi noget af det, jeg synes er spændende, det er jo, at den teknologi, vi bruger, foregiver at være usynlig, ikke? Eller gennemsigtig. Men teknologien er jo et udtryk for os. Det er vores værdier, der er lagt ind i den. Jeg ved ikke, hvor meget I måske har stiftet bekendtskab med nogle af de diskussioner, som handler om køn og race inden for hvordan algoritmer fungerer. Det ved Vincent meget mere om, end jeg gør. Men jeg tror i hvert fald, jeg oplevede det nogle af de sammenhæng, som Svend også pegede på, som underviser på universitetet i løbet af det sidste år. Ikke? Skærme, som de teknologier, som vi har gjort brug af på universitetet, er ikke lavet til en undervisningssammenhæng, end sige til en dannelsessammenhæng. De er lavet til en virksomhedssammenhæng, til virksomhedsmøder. Og det betyder sådan set, at der er et meget, altså alle er jo klar over, bør være klar over, at virksomheder er små diktaturer. Vi vil jo aldrig tillade
at omgås, så at sige, hinanden på den måde, man omgås i en virksomhed, hvor der er en eller få, der bestemmer i et enten diktatorisk eller oligarkisk forhold, og som kan bestemme, hvad du skal lave, hvad du ikke skal lave, og om du må være der, eller du ikke må være der. Det vil vi grundlæggende aldrig acceptere i vores samfund. Det er nu engang det forhold, vi har lavet for vores virksomheder, som er det anderledes end i vores samfund. Det er fint nok. Men nu har vi taget en teknologi, som er lavet til det, og som har nogle meget klare indikationer af, hvem der kan vælge, hvem der kan tage hånden op, hvornår de kan tage hånden op, hvornår de kan tale, hvornår de ikke kan tale, osv., som jo ikke er gennemsigtige. Og her er tricket. Jeg prøvede at lave sådan et tankeeksperiment med nogle af mine studerende. Jeg sagde, prøv at se her. Jeg synes, det er virkelig svært, når jeg underviser jer, at få jer i tale. Så hvad hvis vi prøvede at arbejde med en i stedet for en firkantet udgave, nogle bobler, hvor hvis man sagde meget lidt, så blev ens boble mindre, og hvis man sagde meget, så blev ens boble større, så kunne man vokse frem skærmen. Så kunne vi jo se, hvem der deltog, og det synes de var en, synes det var en strålende idé. Det ville være godt også middel til, ligesom at sige. Så sagde jeg, hvad så hvis vi gjorde det sådan, så folk er minoriteter, eller forskellige kønnet, de starter med en virkelig lille boble og hvide mænd af en vis alder, som gerne står på en scene som her, de starter med en rigtig stor boble. Det synes de var en utrolig dårlig idé. Men nej, det er jo sådan, det er. Sådan er vores samtaler. Lige nu er der bare så at sige, en skærm imellem mig og min studerende, der gør, at de ikke står til forhandling. Fordi det er bygget i den teknologi, som adskiller os. Så det er jo rigtigt nok, kan man sige, som du siger, at vi kan sagtens opnå en eller anden form for resonans eller samtale, som fungerer igennem det medie. Men vi kæmper mod en tredje samtalepartner i rummet, som er stille, og som vi ikke kan få i tale. Der er ikke nogen sted, jeg kan ringe. Der er ikke nogen helplinje på Teams eller på Zoom, hvor jeg kan ringe og sige, prøv at høre, kan du hjælpe mig? Fordi jeg kan ikke finde ud af, hvordan jeg kan få mine studerende til at få lov til at tage hånden op, eller selv bestemme, hvornår folk skal tale, eller den slags. Vincent. Blot i relation til det, hvad skærmene betyder for nogle meget centrale begreber for os som mennesker, som vi anvender hele tiden. Lige nu står vi jo og vogter på jer. Vi havde en opmærksomhedsdiskussion før, men der er også noget andet, vi gør heroppefra. Det er, at vi sidder helt og kigger jer i øjnene. Nå, nu nikker du. Okay, så kan jeg fortsætte. Hvis det var sådan, at du gør sådan her, så ville jeg måske tænke, okay, måske skal jeg lige uddybe det standpunkt der. Og grunden til, at det at have øjenkontakt med andre er meget centralt for os, det er, at det er den bedste og letteste og mest effektive måde, igennem hvilke, at vi kan handle af, hvad der er fælles ved imellem os. Altså, at jeg ved, at Svend ved, at Svend ved, at jeg ved, at jeg ved, at Svend ved, at Svend ved, at jeg ved. Så kan jeg sige, hvorfor er det så væsentligt? Jo, det er det. Fordi fællesviden er forudsætningen for, at vi overhovedet kan koordinere. Så et simpelt eksempel. Jeg ved, der er højrekørsel i Danmark. Det gør Svend også. Og det gør Rasmus. Men jeg har ikke noget kørekort. Nej, men derfor er der højrekørsel i Danmark alligevel. Anyway, jeg skal gøre det kort. Så nu tager jeg bare, så sker jeg dig ud af ligningen her, og stigmatiserer dig over i hjørnet, og så bliver det meget Svend, der kører på vejen. Og jeg ved, at der er højrekørsel i Danmark, og Svend ved, at der er højrekørsel i Danmark. Men hvis jeg ikke også ved, at Svend ved, at der er højrekørsel i Danmark, så kan jeg jo godt prøve at køre over i hans vejenbane for at undgå ham, fordi jeg ikke ved, at han ved. Og det er derfor, at fællesviden er enormt central for os som mennesker, fordi det er forudsætningen for, at vi kan koordinere. Og det, som er enormt svært, når man skal gøre det hele på en skærm, det er at få handlet af meget hurtigt, hvad den her fællesviden beløber sig til. Og hvis vi ikke kan handle det rigtig hurtigt af, så bliver vores koordination enormt besværlig. Fordi så bliver det der med, når man så får du ordet, og så tager jeg det, for jeg kan ikke lige handle af med Svend, om han skal have det nu, eller jeg skal lige kigge over på Motorrad og sige, kan jeg lige få en kommentar? Det kan jeg handle af i øjenhøjde meget hurtigt. Og en af de udfordringer, som vi har i informationstidsalderen, når vi sidder bag skærmen, det er, og specielt når de studerende bare har slukket skærmen, så kan jeg jo ikke se dem, når de har I forstået, hvordan jeg har løst den der opgave, og så er der bare sort skærm. Okay, vi prøver ikke. I forstår, hvad jeg mener, ikke? Så det betyder, at vi har altså det lidt besværlige vilkår, når vi sidder foran skærmene, at vi blandt andet ikke kan handle den her meget, meget centrale fællesviden af, hvor meget vi har og ikke har. Og problemet i informationstidsalderen, selvom jeg sagde, der var meget information til rådighed, det er også sandt, at der aldrig været så meget. Heraf følger dog ikke logisk og med det samme, at mængden af fællesviden er blevet tilsvarende stor. Og det er lige præcis det, som vi også får med,
måden, hvorpå vi kan kuratere information og recommender-based system og sådan noget, det er, at vores fællesviden er ikke, der er meget viden derude, det er bare ikke nødvendigvis fællesviden, fordi det lige præcis kan fragmenteres på måder, som kan varetage vores interesser, hvad der altså måtte være. Så det betyder, at en af de meget centrale krav, der er til os for at koordinere som mennesker, det er, at vi kan handle fællesviden af hurtigt. Og det har informationstidsalderen ikke givet os helt de samme muligheder for, hvilket også betyder, at vi har tendensen til at misforstå hinanden, og den slags er bare blevet dermed højere af den simple årsag også. Var det Rasmus, der sagde, at han måske ville være djævelens advokat i forhold til det, vi diskuterer her med, men jeg får også lidt lyst til at være det, fordi altså i hvert fald ud fra Rosas tanker om resonans, så er jeg faktisk ikke sikker på, at der er så frygtelig meget ved teknologiforbruget og skærmforbruget i sig selv, der er sådan, per automatik gør det til resonansfjende. Altså, der er jo heller ikke noget ved os. Jeg vil så ikke diskutere, hvor meget er det her nyt. Der er selvfølgelig meget, der er nyt. Ikke smartphonen fra 2008 og hele internettet og sociale medier osv. Men i en dybere forstand, så er vi jo teknologibrugende væsener. Altså, det er det, homo sapiens nærmest er defineret som. Ikke? Altså, det er noget mere end 250.000 år siden, at en eller anden form for homoart tog en noget flint op og fandt ud af, at man kunne alt muligt smart med det. Ikke? Altså, fra dag af er vi, som en filosof, Andy Clark, har sagt, natural born cyborgs. Altså, at være menneske er at være smeltet sammen med teknologi, at forlænge sine handleevner ud gennem teknologi. Og det er ikke bare, hvor vi påvirker verden, ligesom når man arbejder med flint. Det er jo fra begyndelsen, der er det som filosof som Karl Marx, der måske kan sige noget om det også, med til at skabe en arbejdsdeling og et samarbejde, der er nødvendigt, der også er fuldstændig afgørende for at bygge samfund op, simpelthen. Ikke? Altså, man kan ikke tænke sig menneskelige samfund uden teknologi. Altså, hvorfor har chimpanser ikke komplekse samfundsstrukturer? De har en alfahan, og når han så dør, så kommer der en ny alfahan. Men de stemmer ikke om, hvem der skal være alfahan. De er nødt til hele tiden at gå og røre ved hinanden, dominere hinanden, lukke til hinanden, groom hinanden. Og derfor er der en meget skarp grænse for, hvor stor og kompleks en chimpanseflok kan blive. Fordi vi har teknologi, og vi er jo 99,3% identisk med chimpanserne rent genetisk. Ja, det synes jeg er imponerende. Indtil jeg læste, at vi er 70% genetisk identisk med persille, men det er så en anden sag. men vi kan skabe store, komplekse samfund, selvom vi biologisk set er ret tæt på chimpansen, fordi vi ikke er afhængige af hele tiden at kigge hinanden i øjnene, groom hinanden, plukke lus og så videre. Vi kan lave databaser, vi kan have CPR-numre, vi kan have repræsentativ demokrati, vi kan have et parlament, vi kan have skoler og institutioner og alt det der. Og det er vi da glade for. Men i sidste ende, så er teknologien altså et af de konstituerende elementer, der er nødvendige for det. Så det er bare lige for at sige, vi skal ikke, og det hører jeg jo ikke nogen gøre, men vi skal selvfølgelig ikke smide teknologien ud, og vi skal måske heller ikke se teknologi og skærme og sådan noget per automatik. Det kan det være, men jeg tror ikke, det per automatik er resonansfjenden. Altså, når jeg er stresset og kommer hjem efter en lang uge, det kan være, at jeg gør det her i, nu er det jo ikke, fordi jeg er stresset lige nu, det er meget behageligt og skønt og resonant at være her, men efter en lang uge, jeg gør tit det, hvis familien tillader det, at jeg måske laver en gin og tonic og sådan noget, det kan jeg godt lide, ikke? Og så tænder jeg for YouTube på min skærm, og så finder jeg klip med Bob Marley, der spiller fodbold. Nu er det bare givet videre som en terapeutisk idé. Jeg ved ikke hvorfor. Der er et eller andet, der fuldstændig klikker ind i mig, når jeg ser Bob Marley. Han har sådan nogle cool 70'er træningsdragter, og så en kæmpe dreadlocks. Og så spiller de sådan Could you be loved? Han jonglerer ligesom Messi eller sådan noget. Fantastisk fodboldspiller var Bob Marley, samtidig med hans musik kører. Og så sidder man bare der og tænker, okay, det er fandme fedt, altså. Det er fedt at være menneske. Og tænk, at Bob Marley har levet. Ærgerligt, han fik så kort tid på jorden og så videre. Der er... Det vil jeg ikke udtale mig om. Så har du også gjort dig åben for resonans. Det har jeg. Det er jo det, han i høj grad taler om. Ja, jamen det er rigtigt. Indrettet dig. Ja, det har jeg. Måske nemlig næsten for meget, fordi det skal også være lidt ukontrollerbart. Ja, det kan man så sige, ikke? Men der fik jeg også, nu skal jeg nok også tige stille, men noget af det, som Rasmus talte om, alle de her algoritmer, og Vincent har jo skrevet masser af bøger om det også, altså der fungerer nogle gange diskriminerende, og nogle gange kan vi ikke gennemskue det, og min søn, som har virkelig sat sig ind i alt det der, og han vil heller ikke være på sociale medier af den grund, han siger, nu er der algoritmer, der vælger ud fra vores præference, som har skabt nogle andre algoritmer, altså det er algoritmers algoritmer, der nu gør, at ingen person, intet menneske, kan gennemskue, hvordan algoritmen fungerer.
Altså, wow. Det er jo da ukontrollerbart, det vi har fået der. Hvorfor er det så ikke fedt? Noget af det, der er fedt resonans, det er netop, at vi ikke kan forudsige det, at det er ukontrollerbart. Så der er et eller andet her, der sådan måske begrebsligt og fænomenologisk ikke helt passer. Altså, fordi noget er jo ikke fedt alene, fordi det er ukontrollerbart. Coronaen var ikke fed, dengang den var ukontrollerbar. Den er heller ikke fed nu, hvor vi kan kontrollere den i højere grad. Den er faktisk overhovedet ikke fed. Så der er andre komponenter også, og det skal vi måske også snakke lidt om her. Altså, i stedet for at sige, skærmen er problemet, løsningen er det analoge nærvær osv. Analogt nærvær er godt, men skærme kan også alt muligt. Og, altså, som teknologibrugende væsener har vi brug for den slags redskaber. Der er også et andet begreb, han bruger i stedet for det ukontrollerbare, nemlig at man er utilpasset. At det er en forudsætning for at opnå resonans, at man er utilpasset. Og der kan man jo sige, at vores verden måske bliver mere og mere homogeniseret, kontrolleret, ens. Smooth. Vi er enige. Ja. Så det utilpasset i virkeligheden er en meget stor styrke, hvis man kan have nogle hælderum. Der er ikke resonans uden en vis modstand. Nej. Altså, der er et eller andet, der skal skure, som vi så måske kan få hold på og reparere. Men det der totalt glatte, ikke nu igen med Netflix og HBO, hvad det hedder, de her streamingtjenester, ikke? Når den ene episode slutter, så begynder den anden automatisk. Og det er så nemt bare at sidde der og bare lade sig køre over det der smooth, det kører, det er planlagt for mig osv. Og hvis Rosa har ret, så vil det faktisk vanskeliggøre en dybere glæde ved at beskue de der serier. Og det gør det jo, vil jeg mene. Ja. I modsætning til at skulle give lidt i forhold til et afsluttet kunstværk. Altså forskellen på serien, der er uendelig føljeton i forhold til en 2 timers film, der er tænkt som en helhed. Men det er bare min gamle utilpassede tilgang. Rasmus ville med. Ja, jeg vil lige være at sige, måske havde du lyst til at sige lidt om algoritmerne før jeg Ja, altså prøv at lad os se en gang her, hvor skal vi starte hen? Jo. Det var igen, som også var grundpræmissen her, som Jasper også gjorde opmærksom på, det er, jeg er ikke teknologistorm, og jeg ønsker mig ikke tilbage til gåsefjern og pergamentrullen og lærduen og brevduen. Those days are gone. Tilbage til lærduen. Ja, fordi jeg sender, det er også meget gød. Jeg sender mine beskeder med lærduer for. Så jeg kan godt forstå, at du er glad for e-mail. Hold det for dig selv. Ja. Det var, hold din lærdue for dig selv. Ja. Men det er bare... Jeg er sådan set fuldt aldeles enig i, at der kan være nogle fornuftige, emergente fænomener, der gør sig gældende ved det faktum, at vi har en helt ny teknologisk virkelighed. Det eneste, der bare generer mig ved det, og det er der, hvor jeg synes, at faren kan ligge, det er, at vi har alle dage udnyttet det faktum, at teknologi var noget, vi kunne lave og frembringe for at bedre vores vilkår her på jord. Og vi har kapitaliseret på noget af stort set alt, vi kom i nærheden af. Først så var det agerbrug, og så var det industrialisering. Og så var det, vi tænkte der i slutningen af årtusindskiftet, der tænkte Sergey Brin og Larry Page, let's see what we can fuck with next. Hvad med os selv? Det tror jeg, vi gør. Det gør vi. Nu finder vi, at laver vi den overvågningskapitalistiske moral forretningsmodel, som Suva beskriver i sin bog, og så begynder vi at kapitalisere på vores opmærksomhed og vores data. Med henblik på at kunne forudsige alt fra, hvornår vi gerne vil købe en ny hul- og hopring, til hvem vi skal stemme med efter folketingsvalget. Og den del af det, den bryder jeg mig grundlæggende ikke om. Den del af det er en teknologisk misfoster. Det er teknologisk misfoster, at vi går hen og kan blive... at vi kan gå hen og blive dem, der i sidste instans bliver offer for vores egen teknologiske udvikling. Og det er jo trods alt os, der styrer dem. Og det er derfor, at de her diskussioner skal have nu, tages nu. Det er ikke fordi, at det for sit vedkommende forhold sig efterledes, at vi skal tilbage til noget, der engang var en fordoms guldalder for menneskeligheden. Den udvikler sig hele tiden i takt med os som funktion af os. Men vi skal bare ikke nå derhen, hvorom det gælder, at det vigtigste aktiv, vi har, at det er noget, som man kan kapitalisere fuldstændig uhemmet på. Og det kan heller ikke nytte noget, apropos, så vil jeg også give over til Rasmus, rent algoritmisk, der er det sådan, at den overvågningskapitalistiske forretningsmodel, den har kun et formål, nemlig at fodre os mere af det, vi i forvejen har fået. Det er der nemlig rigtig god opmærksomhedsallokering i. Og det er ikke nødvendigvis specielt befordrende, hverken for demokrati, dannelse eller noget andet. Så
så den grundlæggende idé er jo dybest set, at så længe vi tillader en ret uhemmet måde at kunne tappe data og sælge til annoncørerne, jo længere er der et incitament til at blive ved med at gøre det og forstærke den algoritmiske måde at kuratere information på. Og det bliver vi ikke nødvendigvis klogere af. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi når man betænker, at informationstidsalderen ligger på ryggen af oplysningstiden, hvor ideen var, at folk skulle have noget mere information til rådighed med henblik på at styrke autonomien for den enkelte og demokratiet for fællesskabet, så er det kraftedme en dårlig løsning, det der. I al beskedenhed. Ja. Skal jeg se, om jeg kan følge op på det? jeg tror, at det, altså, jeg er også grundlæggende enig med det, du siger, Svend, altså, at der er jo masser af muligheder i det. Det er jo ikke et nulsumsspil på den måde. Jeg tror, at det er det, som jeg synes er interessant, det er den illusion om al videns tilgængelighed, der ligger i det. Som om, at verden står til disposition. Ikke? Hvis jeg tænker på da jeg startede på min PhD på universitetet, de professorer, som var på det tidspunkt, så var det, og det er tilbage til accelerationsspørgsmålet, ikke? Så var det jo, hvad kan man sige, når de skrev noget, ikke bare et spørgsmål om langtidsforskning i sig selv, men også fordi de skulle hente og finde bøgerne rundt omkring i verden, og få dem leveret og læse dem osv. på en måde, hvor det er som om, at hele det lag af information, det foregiver i hvert fald at stå til disposition i dag. Det samme gælder jo for vores studerende. Altså nogle af de konflikter, jeg altså har haft med den ældre generation omkring plagiat, hvor jeg har støttet mine studerende. Jamen, det handler om, at for mine professorer, jamen, der tog det, gerne lang tid, da de var studerende, og skrive en opgave, fordi de skulle bestille bøgerne hjem, og de skulle skrive opgaven, skulle læse det osv., så skulle det afleveres. Ikke? Det tager cirka 3 sekunder for en studerende, hvis du ikke stiller spørgsmålet rigtigt i din klasse i dag. Ikke? Altså, fordi det kan du finde, og jeg kan da godt forstå studerende, som tænker, hvorfor skal jeg svare på noget, som der er 10.000 andre, der har svaret på meget bedre, end jeg kan formulere, og så klipper de et eller andet fra nettet. Selvfølgelig, hvorfor ikke det? Det er da en god, en god intuition. Problemet er selvfølgelig bare, at det handler om, at det foregiver et eller andet forhold til viden, som om, at viden hele tiden er tilgængelig for os 24-7 lige ved fingerspidserne. Og Google er ikke viden. Altså hvis vi skal tale om dannelse, og måske gå lidt i den retning også, ikke? Så er udgangspunktet for dannelse, knowledge you can't Google. Det er mit slogan på min dør derhjemme. Ikke? Knowledge you can't Google. Fordi den sum af viden, som Google har optaget, og som går tilgængelig for os, jo ikke er en resonerende viden i udgangspunktet, men først skal gøres til det. Ikke? Og jeg kom til at tænke på, det ved jeg godt, det er så måske også endnu mere djævelsk end bare djævelens advokat, men jeg kom til at tænke på åbningen på den amerikanske horrorforfatter Lovecrafts fantastiske novelle, The Call of Cthulhu. Den starter så at sige super profetisk i forhold til den verden, vi er i dag. Ikke? Han siger noget i retten af, jeg kan ikke citere det fuldstændigt, men han siger noget af, den største nåde, jeg kan forestille mig, er den menneskelige evne til at begrænse sin bevidsthed. Vi lever på en ø af uvidenhed i et kaotisk sort hav af grusomhed. Og det var ikke meningen, at vi skulle rejse særlig langt. Der vil komme en tid, hvor videnskaberne, og i det her tilfælde måske også der, hvor vi er nu, det er det, jeg synes, der er det profetiske, vil komme så langt ud mod grænsen, at bringe os så grusomme grader af viden, at vi enten vil blive vanvittige eller flygte tilbage i en mørk tidsalder. Så starter The Call of Cthulhu. Og pointen med det er, at der er flere udfordringer i den her tekst. Ikke? Den ene del, det er selvfølgelig det her, som vi så i udgangspunktet vil betragte som noget dårligt, men som han betragter som noget godt. Menneskets begrænsede viden, at vi faktisk ikke er herre over den verden, som vi er i, at den ikke står til disposition for os. Det har han skabt en helt horror-genre på. Det er det, monstre er. Det er det, vi ikke ved. Det er det, som bryder igennem det, vi tror, vi ved. Ikke? Og så er der den anden ting, som er udfordringen i dag, den store udfordring i dag, det er, hvordan undgår vi enten at blive vanvittige af det, eller at måtte flygte ind i en ny tidsalder. Og spørgsmålet er, og det er det spørgsmål, jeg tænker, er den digitale oplysning svaret på det? Jeg tror det ikke.
Jeg tror ikke, at det er mere oplysning. Jeg synes, at verden er overbelyst. Altså, den bliver på den, i den forstand uden den dybde, som jeg tror, Hartmut Rosa gerne vil appellere til med sit resonansbegreb. Den langsomhed, som ligger i at måtte undersøge og selv finde frem til, som vi kommer til at skride hen over. Ikke? Så for mig vil at de problemer, som vi står med i verden i dag, og det er altså alt fra fremtidens arbejde til klimaudfordringer, you name it, af de store udfordringer, vi står med i verden, det er jo problemer, vi løser, eller vi deler, fordi de er uløselige. Ikke fordi vi er herre over dem. Ikke fordi vi har den viden, der skal til at løse dem. Hvordan finder vi et fællesskab i den uvidenhed, vi har som mennesker? Det kunne jeg godt tænke mig at spørge om. Og det er også en stor udfordring, synes jeg, af den digitale tidsalder, som foregiver, at alt viden er til disposition. Og kan kontrolleres. Og det kan de store spørgsmål ikke. Ja. Jeg måske også skiftes ud, ikke? Altså, jeg kunne virkelig genkende det, du beskrev med dine studerende og måden at lave opgaver på, måden at google ting på, og noget jeg jo også selv er begyndt at gøre, selvom jeg er utrolig ærgerlig og overhovedet ikke stolt over det. Altså, man kan google alting, og hvis jeg ikke læser den ene artikel, så kan jeg bare læse den anden artikel, fordi der er en milliard, jeg kan ikke nå at læse dem alle sammen, så det er lidt ligegyldigt, hvad man læser. Altså, hvor ens opmærksomhed jo bare er all over the place, både som individ, men også for eksempel i et forskerfællesskab. Altså det her med, at der er klassikere, der er en kanon, der er noget, som noget er bygget op omkring, som man nærmest har pligt til at kende til og have sin opmærksomhed rettet imod. Jeg ved godt, det er lidt noget andet end det, du sluttede på, men det er i hvert fald noget, jeg er bekymret for. Også for en risiko for en form for moralsk tab i det. En af de filosofer, jeg vender tilbage til igen og igen, er Iris Murdoch, som nu på mit, hun har skrevet en bog, der er lige så tyk som Rosas der, der hedder Metaphysics, altså Guide to Morals i 92, sin sidste bog. Så fik hun desværre demens efter det, og der er en film om hende, der hedder Iris med Judy Dench og vidunderligt. Ja. Men der er bare på de første tre sider i den bog, som er 700 sider også, eller et eller andet, der har hun sådan en meget, meget fin beskrivelse af opmærksomhedens moralske dannelse. Altså hvorfor vi siger til børn, er den ikke fin? Prøv at se den her. Prøv at se, det er den lille lille, eller et eller andet, eller pas på den her. Den har været i familien i mange generationer. Du skal vide, den her vase, den stod på din oldefars skrivebord, eller et eller andet, ikke? Altså, hvor hun har masser af eksempler, og sporer os ind på, og det er jo 92, det er jo lang tid før, opmærksomhedsøkonomien gik helt grassat. Ja, den fandtes jo nok, men jo slet ikke på den måde, vi har den nu. Altså virkelig sådan oplysende i forhold til, når vi taler dannelse, resonans, så er det der begreb opmærksomhed som noget, der skal dannes, som noget, vi skal øve os på, som noget, vi skal hjælpe vores børn til at øve sig på, utrolig vigtigt. Og der tror jeg ikke, teknologien i sig selv er farlig i forhold til det, men jeg tror bare, at den distraherer. Der er mange distraktioner, som det behøver så ikke kun at være skærme, der kan distrahere os. Det er i princippet mange ting, der kan distrahere os fra ligesom at lære at dvæle ved de fænomener, vi kan være opmærksomme på. Der er også et meget smukt Nietzsche-citat et sted, som jeg nu nok heller ikke rigtig kan citere fuldstændig, men noget med at sige, at den første indgang til spirituel praksis, det er ved at øve sig i at lade øjet dvæle på et objekt. Og det er derfor, jeg elsker sådan nogle, altså nu associerer jeg fra det ene til det andet. Det er derfor, du elsker Bob Marley. For jeg elsker Bob Marley. Og det er derfor, jeg elsker gammeldags museer, hvor man har placeret ting bag glas, så man kan komme ind og beskue, og hvis man har tålmodighed, så kan man lade blikket dvæle ved objektet. Tingen er taget ud af brug, mennesket er taget ud af funktion, og man møder bare objektet som et menneske. Det er der, dannelsen foregår. Lige indtil Rane så lavede en kedsomhedsknap. Ja, så laver Rane en kedsomhedsknap, og der er altid storytelling og farver og alt muligt ud af det hele, og det må der også godt være, det er også fedt nok. Men jeg har bare en svaghed for den der helt traditionelle. Thomas Rømer, en dansk pædagogisk filosof, han definerer dannelse som noget, der sker netop, hvor tingen er taget ud af brug, og mennesket er taget ud af funktion. Altså, hvor jeg ikke skal vide noget om tingen, fordi jeg skal bruge den til et eller andet for at få bruttonationalproduktet optimeret, eller på mit eget CV, eller noget. Så dannelse sker, når vi på en måde uhildet møder verdenen, uden tanke for, what's in it for me, uden opportunistiske motiver, men hvor
vi bare er verdensvendte og åbne over for det, der er. Det kan man jo også kalde resonans. Det er også en moralsk praksis, fordi hvis vi skal forstå andre mennesker, hvis vi skal være nogenlunde gode ved hinanden og ordentlige og sådan noget, så skal vi ikke reducere andre mennesker til mine behov. Jeg skal heller ikke reducere andre mennesker til noget, der har med mig at gøre. Jamen det der, det ved jeg godt, fordi jeg har sagt, nej, det er ikke sikkert, du ved det. Prøv at lytte, og prøv at være nærværende, og prøv at åbne dig op for det andet menneske siger, frem for at reducere det til dig selv. Det er også en opmærksomhedspraksis. Det er ren Iris Murdoch, altså som siger, den vigtigste etiske dyd, det er evnen til at være opmærksom. Men, gå ahead. Vincent har lige en kommentar. Jeg tænkte, at vi skulle måske også lige gøre det muligt med nogle spørgsmål fra salen. Vi har kun et kvarter. Skal vi ikke satse på det? Der er et spørgsmål hernede. Ja, jeg hedder Annette Lindegård. Jeg synes, at hvis jeg sådan kigger på mit forbrug af Facebook under corona og de sociale medier, så er jeg næsten overbevist om, at det er vanedannende. Og hvis vi kalder det, hvad det er, at det er ren og skær vanedannende, at det simpelthen tager vores frie vilje fra os og lukker vores bevidsthed ned. Det er musik i mine ører, det der. Vi bliver simpelthen slugt ind i den verden, fordi at der er lige noget, der er noget med Svend Brinkmann inde i Odense, det kan jeg også godt at se. Og så er der resonans, det vil jeg også gerne, og kan I se det, ikke også? Og her, så kommer vi herned, og så er der også sabberkultur på den her, ikke også? At vi skal fra den ene bygning til den anden, og hvor skal vi være henne? Og det er nok mere spændende derovre, ikke også? Altså, der er altid et eller andet, hvor vi synes, det kunne være mere spændende. Så vi bliver jo slugt ind i den algoritme, kan man sige. Men det er jo helt lige for børn. Min kæreste er børnehavspædagog, og han siger, at de er helt uden for pædagogisk rækkevidde, når de har deres iPad. Og sådan er det måske også med os alle sammen. Fornemt. Det ligger meget godt i forlængelse af det, hun sagde her. Fordi hvem er det, der skal regulere det? Har I et bud på det? Er det politikerne? Er det forældrene? Hvem regulerer det her? Og hvad regulerer vi det ud fra? Regulerer vi det ud fra, at der på et tidspunkt kommer evidens for, at vores plastiske hjerne forandrer sig så meget, at vi mister empaticenteret? Eller hvilken baggrund skal det reguleres på? Kan I sige noget om det? Jeg tror, Vincent brænder for at sige noget. Alle gør. Lad mig prøve at gøre det kort. Ja. Altså med hensyn til dit spørgsmål og din kommentar der, så er det, I skal lige huske på, altså, at vi har haft en casinoindustri i over 100 år, og casinoindustrien har kun en ambition, nemlig at fastholde spillerne for et casino. Der lavede man nogle adfærdspsykologiske forsøg tilbage i 30'erne, der hedder B.F. Skinner, som prøvede at diskutere, hvad er det for en operant, i det her tilfælde en rotte, til at gøre, som den gør. Så lavede man det, der hedder en skinnerboks, med en lille udløsermekanisme, en skotøjsæske, og så lavede en lille skotøjsæske lige den anden ordning, og så tog du en rotte og smed den her kasse, men du havde lavet en lille udløseranordning, således at når rotten så rørte ved den her udløseranordning, så fik den en foderpæl. Og der gik ikke lang tid før, at rotten lærte så, når den var sulten, så skulle den overtrykke på knappen første indsigt. Det var meget hurtigt adapteret til det. Men det, som egentlig var interesseret ved B.F. Skinner, det var, jamen, hvad får rotten til at vedblive med at have en bestemt form for adfærd? Og det, han så gjorde, det var, ville den altid blive ved med at trykke på knappen, kun når den var sulten, eller kunne man få den til at trykke på knappen ligegyldigt hvad? Og det, han så introducerede, det var ideen om varierende belønninger. Det betød, at rotten ikke vidste, når den trykkede udløsermekanismen, om den fik 0, 1 eller 2 fødder på, eller når den trykkede på knappen. Og hvad gjorde den så? Den trykkede hele tiden. Og det er i og for sig hele ideen om varierende belønninger, at vi ikke ved, om der er nogen, der har liket vores sidste Instagram-opslag, at vi ikke ved, om der er en belønning i forhold til nogen, der har skrevet en kommentar og sådan fremdeles. Ja, det er lige præcis en skinnerboks. Enarmede tyveknægte fungerer på samme måde. Det er også varierende belønning. Og det animerer os til at blive vedblivet med en bestemt form for adfærd. Og alt det der adfærdspsykologi, det er for længst implementeret på din iPhone. Sådan er det bare. Og det er fordi engagement er alt, opmærksomhed er alt, og data er alt. Punktum. Med hensyn til det reguleringsmæssige, så må man sige, at der er mange... Nu har vi så jeg også ved, at vi bor ved Tech.dk-kommissionen, og der har vi også diskuteret de her ting. Og vi må bare sige, at vi har jo en heltinde i det her land. Global heltinde. Hun er større end Superwoman. Forget about her. Hun hedder Margrethe Vestager. Hun er en helt. Hun tager nemlig kampen, og hun tager den på flere punkter.
Altså, der er noget omkring, der er noget rent ideologisk omkring det, og så er der noget reguleringsmæssigt, og så er der noget dannelsesmæssigt der også. Så den ligger, så det er sådan, når du prøver at spørge på den måde, så er det mange forskellige brikker, og der er mange forskellige bevægelige dele, men noget vedrører vores egen individuelle digitale dannelse. Noget vedrører også institutionel mobilisering, altså alt fra WHO, der samarbejder med Facebook om, at misinformation ikke skal spredes for meget i forbindelse med corona. Og så er der også en diskussion, der hidrører det her, men vil vi acceptere ideologisk, grådstræk politisk, den overvågningskapitalistiske forretningsmodel på stev videre? Vil vi acceptere, at platformene ikke har ansvar for, hvad der kommer på deres plads, hvad der kommer? Vil vi acceptere, at de kan beslutte, om Donald Trump skal være A eller på, selvom vi ikke bryder os om Donald Trump, osv.? Og de diskussioner, de kører nu. Right now. Lige nu kører de. Fordi de alle godt kan se, at der er en slagside her, som vi skal være opmærksom på. Så blot for at sige, at lige præcis fordi der er så meget i vores tidsalder, som er baseret på information, så er der så mange forskellige bevægelige dele i den problemstilling. Som noget vedrører os selv, noget vedrører institutioner, akademier, noget vedrører NGO'er, og noget vedrører også det politiske niveau. Og det er de tre ting, plus tech-platformen. Det kan ikke noget, vi gør dem til fjenderne. Altså, fordi så, det er ikke en løsning heller, vel? Så det vil sige, at vi har mindst fire store aktører i det her. Os, institutioner, politisk system og tech-giganter. Problemet er lidt med nettet, at det er jo en organisk størrelse, så tingene udvikler sig hele tiden. Men der er, og så skal jeg nok holde min kæft, for så kan de andre have lov til at tage resten. Ikke? Der er en baseline, som gør sig gældende her. Og baselinen er, og den bliver vi bare nødt til at acceptere, baselinen for den forretningsmodel, som platformene kører, er datatapning. Slut. Og det er ikke raketvidenskab, men det virker. Og det har alle dage virket, og det virker bare nu endnu bedre, end det nogensinde har gjort. Og spørgsmålet bliver så, er vi villige til at acceptere den her fuldstændig uforbeholden, ikke ureguleret? Og hvis vi tillader det, så kommer tingene til at fortsætte, som de hele tiden har gjort. Men så bliver spørgsmålet, hvor meget skal man så regulere, og hvor meget skal de være involveret? Det er en anden diskussion. Men hvis vi accepterer den overvågningskapitalistiske forretningsmodel herfra til uendelighed, jamen så er der et incitament til at kapitalisere på vores opmærksomhed. Punktum. Svend og Rasmus, I skal sådan lave sådan en anden form for akademisk afrunding i det her nu, og lige samle det op på det vigtigste, ikke? Også på det, Svend, som vi har sagt. God fornøjelse. Ja. Altså, jeg vil i hvert fald godt lige kommentere kort reguleringsspørgsmålet, fordi det synes jeg er vigtigt. Jeg synes, det er et virkelig vanskeligt spørgsmål. Og grundlæggende er jeg meget skeptisk over for politisk regulering. Måske ikke som Margrethe Vestager gør det, altså, men hvis nu, jeg kan sige, for et par år siden var jeg i Kina, for eksempel, ikke? Og fløj derover pludselig, så kan man ikke google noget. Fordi politikerne i Kina, magthaverne, vil ikke have, at man googler ting på det her usunde internet fra Vesten. Man kan kun søge via nogle kinesiske søgemaskiner. Man kan ikke gå på sociale medier. Fedt, så kan man ikke være på Facebook. Men det er alligevel ikke så fedt. Når politikerne sidder og bestemmer på den måde, altså det er der jo heller ikke, der drømmer om i Danmark, vel? Men det er bare for at sige, der er en ekstrem version af regulering, hvor jeg sådan set hellere vil være en savlende dopamin-junkie, der sidder og bruger alt for meget skærmtid, end jeg vil have, at nogle politikere nærmest totalitært træffer en beslutning om, hvad der er godt for mig. Men måske andre former for regulering, og nu tænker jeg bare højt, og så giver jeg ordet videre til Rasmus, altså en form for mærkningsordning, ligesom vi gerne vil vide, hvad vi indtager af fødevarer. Der er en liste med ingredienser, der står nogle e-nummer, man kan slå dem op, og jeg må gerne gå ned i supermarkedet og købe noget junk food, som er virkelig skadeligt, men jeg er oplyst om det inden. Altså i princippet. Jeg ved godt, det er jo også vaner, og så gør man bare det, der er nemt osv. Men jeg kan faktisk træffe et valg, hvis jeg vil. Det har jeg svært ved med sociale medier, med alle de her tjenester. Netop fordi algoritmerne er blevet skjulte, og måske er der ikke noget menneske, der kan gennemskue dem længere. Der kunne man jo godt kræve en eller anden form for et mærke, som nogle af de her tjenester kunne få, hvis de for eksempel lagde alle data frem, eller du ved ikke, hvordan det fungerer rent teknisk vel, men måden, det er bygget op på, hvilke adfærdspsykologiske parametre prøver de at skrue på for at nudge mig til at bruge mest mulig tid der, og så videre. En varedeklaration for noget af det her. Og så kan man i det mindste træffe et mere informeret valg, selvom jeg er fuldstændig enig med det, der er sagt, at vi er jo ikke i alle livets forhold de her rationelle, autonome aktører, der hele tiden kan reflektere over alting, før vi træffer et valg. Men en gang imellem kan vi gøre det. Og så kan vi sætte os ned og sige, okay, det, jeg har brugt der, det har faktisk ikke det her mærke.
Jeg kan faktisk ikke få indsigt i, hvordan det her opererer i forhold til min psykologi, så vil jeg ikke bruge det. Så er det et valg, man kan træffe. Den form for regulering kunne jeg måske godt gå ind for. Ja, jeg tror ikke, jeg har så meget at sige til, til reguleringen. Det ved jeg simpelthen ikke noget om. Men det, du pegede på med forbruget, også under den stadig verserende pandemi, det mindede mig om, at jeg har lige skrevet en artikel, som hedder, The Boredom Pandemic på engelsk, men kedsomhedspandemien. Og det er egentlig bare udgangspunkt i fakta. Altså, de første undersøgelser viser ikke så overraskende fra Kina og USA omkring coronaen, at følelser, der udtrykker utryghed, gik op fra, at folk rapporterede det i 14% til over 50% af tilfældene. Men de der grafer gik også ned igen relativt hurtigt, også under nedlukningen. Det, som overraskede eksperterne, det var, folk rapporterede kedsomhed 5% til at starte med, og op over 50%, som rapporterede kedsomhed. Og de gik ikke ned igen. Og jeg synes, det er interessant, og det er det, som den her artikel handler om, at samtidig så har verdens 10 rigeste mænd tjent nok penge til at vaccinere hele verdens befolkning og bringe den økonomiske standard i verden tilbage til før pandemien. Det synes jeg er værd at tænke over. Og på den måde kan man sige, er der også nogen der, der er en fjende? Altså, der er simpelthen nogen, for hvem det er, som om at det her, denne her pandemi, den er en gave. Og jeg kunne så ønske mig, hvis man kan sige, det er jo ikke en reguleringssag, men jeg tror, noget vi ikke nåede at tale så meget om, jamen, som egentlig var lagt op til i spørgsmålet også, om hvad er så at sige, et dannelsesbegreb for det her. Altså, om noget så er, de her teknologier jo oplysning på speed. Ikke? Det er som om, at vores verden er blevet så overoplyst, at det eneste, vi kan se, er vores verden. Men faktum er jo, og det viser pandemien, det viser klimadebatten, det er ikke vores verden. Vi er på besøg i en verden, der har været der før os, og som kommer til at være der efter os. Og den eneste måde, så at sige, at passe på det, det er et dannelsesbegreb for en begrænset viden. For en forståelse af, at vi er på besøg i verden. Vi lever i en verden, som ikke er vores. Ja, det er en smuk måde at slutte på, og jeg vil gerne takke alle tre for øjenåbnende og passionerede indlæg. Og så bare slutte af med at citere Rosa for en enkelt bemærkning, hvor han siger, dannelse er en fortsat transformationsproces, og i denne proces udvikler subjektet sig til en person med egen stemme. Men denne stemme er ukontrollerbar. Tak for i dag. Ikke for i dag, men tak for denne omgang. Og I kan skynde jer ud til andre lige så spændende paneler.